Godt at være samlet i navnet Jesus. Og glæde os over vidnesbyrd. Glæde os over, hvad Gud han gør på forskellige områder. Da jeg var i bøn til Gud her i eftermiddag, bad om at få et ord, så fik jeg et ord fra første krønikebog. Og jeg ved ikke, hvor meget jeg skal læse, men jeg skal tage nogle spredte sammenhænge og forsøge at koncentrere det. Det, jeg skal tale om, det er arkens tilbagekomst til Israel. Det var sådan, at Guds ark, som jo var symbolet på selve Guds åbenbaring og Guds frelse, og som i Nytestamentlig betydning indebærer, hvad Jesus har gjort på Golgata. For Jesus, han er vores ark. Og det, han gjorde på Golgata, det er det, som arken indbefatter. Og det er jo meget, meget vigtigt, når vi læser de gamle testamentlige beretninger, at vi kan referere til det nye testamente, så vi ikke ligesom bare har en historie, at vi deler med hinanden og glæder os over, hvad Gud gjorde for Israel. Men det, der er vigtigt at forstå, det er, at alt Guds ord har 3 dimensioner. Det er det historiske. Det er det åndelige. Og der er en 3. dimension. Nu er den lige ved at smutte for mig. Men Bibelen taler om, at når man tager beretninger fra det gamle testamente, så er der automatisk en rød tråd igen og frem til det, som Jesus gjorde på Golgata. Alt i skriften handler om det klimaks, som skulle ske, at Jesus kom og frelste mennesker og løste dem ud af syndens magt. Og jeg tror, vi trænger til at komme tilbage til udgangspunkter, og det er det, som jeg skal stande helt op for i aften, at få arken tilbage til Guds folk, tilbage i menigheden, tilbage som det centrale. For når arken den mangler, så mangler der noget væsentligt. Man kan godt holde gudstjeneste form, men der mangler det allervæsentligste. Og jeg er ikke tilfreds med noget mindre end det væsentligste. Og det væsentligste, det er Jesus og ham korsfæstet. Pris til Gud. Det var sådan, at da Saul han var konge, og han startede jo ud vældig godt. Det lød og virkede så lovende, fordi Gud var med ham. Gud havde salvet ham. Gud havde indsat ham. Men vi ved, der gik jo ikke så lang tid før det sporede ud. Og det kan jo minde os om dette, at selvom vi begynder godt, så er det jo ingen garanti for, at det ender godt. Vi må holde os på sporet. Vi må holde os nær til Herren. Vi må være lydige imod hans åbenbaring. Og det, der skete for Saul, det var, at fra han til at begynde med ikke at regne med sig selv, Gud sagde om ham, der var en tid, hvor du var lille i dine egne øjne. Og det er en god stilling at være i. For jo mindre vi er, jo større bliver Kristus. Men jo større vi er, jo mindre bliver han. Så i begyndelsen, der var han lille i sine egne øjne. Han regnede ikke med sig selv, når han blev kaldt. Så sagde han som mange andre, når de blev kaldt af Gud, hvem er jeg? Jeg kommer fra den ringeste stamme. Jeg kommer fra den ringeste slægt i stammen. Jeg har ingenting at byde på i mig selv. Det er en fantastisk indgangsvinkel. Fordi det er netop det, der er årsagen til, at man begynder at forstå lidt af, hvad korsets budskab går ud på. Det er nemlig, at jeg er færdig, men han træder frem i sin glans og sin herlighed. Korset, det er, at jeg er død fra mig selv og det gamle menneske, og opstået for at leve et helt nyt liv. Vi har prædiket om og om igen de sidste 1,5 år om korsets budskab, og vi har agtet at fortsætte med det, for det er det, der løser. Det er det, der sætter folk i frihed. Og korsets budskab, det læser vi blandt andet om. Jeg skal bare citere det, for dem, der måske ikke er så kendt med lige det, vi har været så meget ind på. I Romerbrevet 6, det er selve essensen i det, vi prædiker. Det er, at vi er døde med Kristus, vi er begravet med ham, vi er oprejst med ham, for at leve et helt nyt liv. Og det er trostilling. Og jo mere vi kan gribe det her i tro, og jo mere den hellige ånd kan åbenbare det for os, jo mere får vi sejr over alle de ting, som vi går og kæmper med som mennesker. For Jesus har overvundet det alt sammen. Og så er det jo dumt af os at gå og kæmpe med de samme ting, som han har vundet over. Det er jo spild af tid. Det er jo spild af gode ressourcer. Det kunne bruges til at vidne for mennesker, til at virke for evangeliet. I stedet for, så er der mange kristne, som oplever en stadig kamp fra morgen til aften for at overleve. Det er ikke Guds plan. Guds plan er, at vi skal se den sejr, vi har i Kristus. Men der er mange kristne, der går fejl på den konto, fordi de regner med sig selv. I dag er der ikke plads til ret mange af den slags møder, som vi har her i aften. Hvor folk i al enkelhed
kan få lov til at stille sig frem med et vidnesbyrd og en sang. Fordi det skal være så fint, så professionelt. Men det tager det hele væk, det skygger fra korset. For når jeg bliver noget i mig selv, så står jeg i vejen for Jesus. Når jeg kan en hel masse i egen kraft, ved egen anstrengelser, så sætter jeg korset ud af kraft. For korset er netop, at jeg kan ingenting, men i Jesus, der kan jeg alt. Jeg kan ingenting i mig selv. Det er korsets enkle budskab. Og jo før jeg bliver klar over det, jo før får jeg muligheden for at opleve den velsignelse og den herlighed, som Gud har til mig. Israel oplevede altså, at arken den blev taget. For det var resultatet af, at Saul han var ulydig mod Gud. Så led han nederlag. Og filisterne de løb med arken. Den forsvandt fra Israel. Og budskabet kom tilbage til præsten Eli, mens han sad på sin stol ved byporten. Så kom budskabet. Israel har tabt, og arken er blevet taget. Der står der faldt præsten ned af stolen og brækkede halsen. Han blev så chokeret. Han blev så lamslået. Han blev så bedrøvet over, at det bedste, det vigtigste, det centrale i Israels menigheds gudstyrkelse var væk. Og når jeg ser ud over Danmark i dag, og ser ud over de skandinaviske lande, så er der en ting, der slår mig. Og det er, at mange steder, der er arken væk. Man holder gudstjenester. Det er, som vi har hørt her i aften, man kan holde fest. Man kan holde til og med festgudstjenester, man kan danse, man kan have det ene efter det andet, man arrangerer, og man er dygtig til det. Og der er vi andre, kan slet ikke være med. Men det er jeg glad for, at vi behøver slet ikke hamle op med det, fordi vi skal have fat i arken. Halleluja. Og får vi fat i arken, så får vi det, som er nødvendigt, for at Gud kan åbenbare sin herlighed. Men Israel holdt sine gudstjenester, selvom arken ikke var der. De holdt deres fester. De frembar deres ofre. Alt gik, som det havde gjort igennem århundreder. Der var bare én ting, der var fundamentalt forkert i det hele. Det var, at midt i forsamlingen, der manglede der det, som engang havde stået der. Det havde fjenden stjålet. Men Israel, de levede videre, som om ingenting var hent. Og sådan gik det i en lang periode. Det går at have gudstjenester. Det går at have et program. Det går at have arrangementer. Det går at køre et eller andet fastlagt plan. Men for en forskel. Når Jesus er i centrum. Når korset er i centrum. Når vi får et lys fra himlen ned over det ældgamle kors, og det opmuntrer og styrker vores hjerter for en forskel. David, da han kom til magten, salvet af Gud, indsat af Gud, så fik han en længsel i sit hjerte. Gud, vi må have det tilbage, som vi har mistet. Og min længsel, den er, at vi som tjener Gud her i Danmark, at vi skal få det tilbage, som vi har mistet. Fordi vi har mistet noget. Og nu tager jeg en generel betragtning. Vi har mistet noget. Og det må vi have tilbage. Før kommer Guds herlighed ikke til syne, sådan som Gud vil. Vi kan godt have møder. Vi kan godt have det festligt. Vi kan godt glæde os. Vi kan godt synge. Vi kan godt bede. Vi kan godt prædike osv. Men det vil aldrig blive den atmosfære og den herlighed, som når arken er midtpunktet i Guds forsamling og i Guds styrke. Halleluja. Han satte sig for, at vi vil have arken tilbage. Der var sket det i mellemtiden, nemlig at filisterne, de havde arken, og så straffede Gud dem. Gud, han førte straffedom over filisterne. De fik bylder. De blev ramt af forskellige plager, fordi man sætter sig ikke op imod korset, som det her er et billede på, og gør det ustraffet. Så filisterne, de havde taget den her ark, og de tænkte, den skal blive til velsignelse for os. Men det er det forfærdelige, at korset bliver ikke til velsignelse for mennesker, som ikke er født på ny. Det gør det ikke. Det er religiøsitet, og det har jeg set masser af, når jeg har været i Polen. Jeg har været et af de steder, som der forleden var et tv-program om. Nogen her har også været det. Et af de steder, som når paven han var der, så kunne der være op mod 500.000 mennesker samlet. Og jeg har gået en strækning rundt på en helligdom i Polen, som er en af de 3 helligste for en katolik i Europa.
Og jeg har set den ene skulptur efter den anden med Jesu Kristi lidelse, tynget under korset, et bedrøvet udtryk. Og så følger man den, nogen går på knæ hele den her vej rundt, for at opleve en hellighed og en retfærdighed og tilfredsstille Gud med sine egne anstrengelser. Men korset, når korset så at sige i form af denne ark, er i blandt mennesker, som ikke er født på ny, så bringer det ingen velsignelse. Det bringer trældom. Det bringer misforståelse. Det bringer, kan vi sige, i åndelig forstand, både pest og plager og bylder. Det bringer noget negativt. Folk sidder fast i religion. De er ikke løst og sat i frihed. Men halleluja, når vi så møder de der polakker, som er kommet ud af denne katolske svøbe og oplevet friheden i Kristus, halleluja, så er det herligt. Og når vi har været i Polen så mange gange haft møder og mødt frigjorte sjæle, som en gang bad til Jomfru Maria, nu beder de til den opstandende frelser, som en gang tændte vokslys og skriftede over for præsten, men nu tilbeder de den levende Gud og jubler for det værk, som blev udført på Golgata. Halleluja. De er kommet ud af religionen og ind i frelsen. Det er farligt. Det er farligt, når arken den er hos mennesker, som ikke er født på ny. Og det oplevede filisterne. Så derfor sagde de, lad os komme af med den ark så hurtigt som muligt. Og jeg skal ikke gøre den her historie lang, men det endte med, det var, at de transporterede den på en vogn. Og det blev bekræftet, at det var Gud, som var med i det. Den blev transporteret op til en mand, som hed Obed-Edom. Og der stod den op i en lang periode. Halleluja, han blev velsignet. Det er jo det, der er fantastisk. Korset kan blive betragtet på 2 vidt forskellige måder, som Paulus siger. For dem, der går fortabt, det er en dårskab. Men for os som frelses, der er det en Guds kraft. Halleluja, det er enten eller. Enten er det en dårskab. Enten ryster man på hovedet. Enten så oplever man noget negativt, eller så oplever man, halleluja, der er frelse, forløsning og sejr i det her. Og da den kom op til Obed-Edom, det er jo mærkeligt, det var den samme ark. Men nede hos filisterne, så bragte den kun forbandelse. Men op hos Obed-Edom, så blev det velsignet. Halleluja. Hele hans hus blev velsignet af arken. Og jeg skal sige dig, der hvor arken er i centrum i familien, der bliver der velsignelse. Halleluja. Det er så godt at høre vidnesbyrd også her med Frank, at det i familielivet, Gud ønsker at hjælpe os, venner. Når arken, når den korsfæstede er i centrum i familien, så bliver den velsignet. Halleluja. Har du tro for det? Gud vil velsigne din familie. Han er mægtig til at gøre. Hvis korset er i centrum, så velsigner Gud. Det kan godt være, at det ser håbløst ud her nu. Det kan godt være, at djævlen han lærer nogen op i ansigt, så du siger, det går aldrig. Men lad mig sige en ting. Hvis du bliver ved med at fokusere på korset, og har det som centrum i dit liv, så vil Gud velsigne din familie. Halleluja. Han kan vende op og ned på situationen. Halleluja. Der er magt i Kristi kors.